Hej YouTube og velkommen til nummer 2 episode, eller nummer 1. Nej, episode 1,5. Ja, episode 1,5. Hvor at vi simpelthen er død, men jeg har fundet et lille sted her, så ja. Lad os komme i gang. Åh nej, ja, shit. Nå, der Kom ud, Jensen. Gotta kill you. Let's do it. Okay, den her gang tænker hey, der er en økse over, Jensen. Jeg har fundet den gang, jeg døde før. Hey, jeg har fundet en økse. Jeg har 2 økser, mand. Nej, jeg har fundet 2 økser. Nå, men lad os håbe noget kul. Nå, men jeg tænker, at vi først dør i næste episode, tænker jeg, den her gang. For helvede. Ej, men jeg regner det, at vi først dør i næste. Kul! Du vil sige, det står bare der og hugger det. Yeah. Jeg tænker, at den her episode, vi nakker Drake og... Ja. Vi går ned og finder en stak de, og så flænser vi Jake, og så er den her sgu egentlig slut. Det skulle som en ja, og det fin idé. Ja, så skal i næste episode, eller... tænker, vi får alt det. Så har vi bare det samme kul. Nej, hvor vildt ham, ja. Det er en som om, det kan jeg ikke lide. Det er et tegn. Ej, det er så meget et tegn, der med dig og Marie, der sidder sådan en eller anden million år frem. Og det er det bare. Hahaha. Grin der. Okay, let's do it. Jeg tænker, at vi finder et diamond. Hvorfor tog du ikke det der kul, man? What the heck? Du går bare forbi alting. Det der, du tænker bare, det der får, det skal jeg have. Jo, det skal vi sgu da. Allan, det er lige... Det der var hele 3 for, Magnus. Nå, så kan du få en seng. Der var 4. Fantastisk. Vi kan stadig kun få en seng. Nej, jeg mangler et stykke uld. Fuck, der var en, den droppede ikke uld, den ene. Wow, den ene droppede ikke uld. Jo, det gør den. Det er sgu lige meget, hvis der var 4. Jeg har sgu kun 3. Fuck, der er kyllinger i muligt her. Det er fuck. Jamen, med, og det er chicken. Fuck, der er meget... meget dumt. Nu skubbede jeg kyllingen ud over. Jeg fandt det der stole. Nå, men lad os hugge noget træ her. Der er meget kul her, så det hugger jeg lige. Så kan du gøre, hvad du vil. Fuck, der var meget cool. Jeg hjælper dig. Hold kæft, egentlig. Det skal være en kulfarm. 100 vil bare have minimum 8 stak kul, inden vi går ud af det her. Det var sådan minimum, det er minimum. Vi skal bare ikke have mere, altså. Heller ikke mindre. Jo. Der var kul inde i vandfaldet også. Mad. Fantastisk. Ej, vi startede jo med det der. Det er rigtigt. Wow, Magnus. Det har jeg ikke lige tænkt over. Man er så sur på mig. Wow, det er godt det her vandfald, det ikke. Oh shit! Hallo, skal du med på adventure, eller hvad? Jamen, jeg synes ikke, hvor du er, så altså. Fuck. Mere kul. Wow, Magnus. Der var kul, Magnus. Du kan ikke gå et sted hen uden at... What the fuck? Du kan ikke gå nogen steder uden der er kul her. Jo, det er stadigvæk godt. Den der kylling, den tror på, den er kongen, altså den står... Nu gik den ned på tronen, nu dræber jeg den. Jeg vil også være kongen. Giv mig kongen, jeg skal lige... Nå, jeg tænker bare, at ja. Kan du med det chicken? I'm the king. Adventure time. Oh shit. Fuck, det er faktisk tæt på at døde der. Min tur. Ja. Og så døde der. Det kan jeg ikke. Jeg er død, den kan bare ikke se det. Den lækker bare. Jeg er faktisk sådan en spøgelses. Jeg er faktisk bare sådan en spøgelses rundt, ikke? Okay. Jeg bare... Vi havde faktisk samlet sådan forholdsvis gode ting, ej. Ja. 100 p. Hvor meget kul har du lige? 25. Jeg er næsten en snack. Havde du egentlig fået lagt første episode op? Nå nej, det har jeg ikke gjort. Og det er jeg heller ikke. Lægger vi en links til hinandens kanal, eller hvad fanden gør vi det? Ja, det gør jeg også med Chris, så det er fint. Har du lavet med Chris også nu? Nå nej, altså... vi linker bare hinandens kanaler. Nå, det kan jeg se, Chris han har gjort i description på hans videoer. Ja, det kan godt være. Der kan jeg se, der står homies, så står der The Jensen Game. Jensens Games. Det er ikke eller sådan noget. I'm gonna murder this zombie. Yes, nu er jeg bare Monster Hunter, mand. Hvorfor? Skal du komme her? Skal du have en Monster Hunter i ansigtet? What the shit? Hvor fanden er du? What the heck? Der er lava. Hey, vent mig, jeg skal finde mig om skubbe dig lavaen. Fuck, jeg dør en skeleton. What the heck? Der er meget vand her. Hvad sker der? Det gør du bare ikke, Magnus. Du dør bare ikke.
Fuck, der Det var var bare vand nej. der. Wow, what the shit, kommer et skelet. Hvad fanden er du? Wow, nu dør jeg også et skelet. Oh shit, oh shit. Han står de her monster lige på, mand. Det er for hardcore. Oh shit, jeg har 2 skeletter, der skyder efter mig. Hjælp. Oh shit, nej. Ej, for helvede, Nick. Shit, vi er sindssyge. Skynd dig, det er et hul, der er lidt mærkeligt. Nå, bare TP til mig, eller hvad? Det får du ret til det sted. Hvad? Hvorfor sådan? Ej, alle mine Der er ting. en spejl derovre, for Alle helvede. mine ting, de ligger bare derovre, mand. Nu er de op på den top her, alle mine ting ligger derovre, mand. Ja, Ej, og det skal godt være. bare til det her kæmpe vandfald, som jeg ikke ved, hvor er kommet fra. Vi ikke ved, hvor det er kommet fra. Det lyder som et eller andet bekendt, Magnus. Det gør det. Nej, det står der bare et skelet herinde, mand. Magnus, jeg kan godt bruge noget backup, der står bare witness over det hele. Nå, men det kan du ikke. Ej, seriøst, det kan du ikke. Jeg har lige sat det til peaceful. For helvede, ikke alt det er snyd. Ikke snyd, det er bare hack. Ej, det er så ikke hack, nej. Nej, det er ikke bare 100 snyd. Okay, jeg har fundet et vand. Fantastisk. Fucking gris! Ej, den får lov til at leve. I den ninja, eller hvad? Det er en ninja-gris. Hey, jeg er tilbage, hvor vi startede, sådan, mand. Nu kan jeg måske finde mine ting igen. Jeg går i den der Tilbage, med. hvor vi startede. Nej, ikke så langt tilbage. Jeg kan lige, jeg overlever alt, hvad jeg overlever. Jeg skudt 2 skeletter. Og så møder jeg vores krop 3 bloks, og så dør jeg bare. Sådan den nære. Jeg tror, at det første, vi skal have skaffet os, det er vist Det første, vi skal skaffe os, er armor. jeg kan sige så meget, alle mine items, de er bare væk. Jeg kan ikke finde det sted igen. Og nu er jeg bare pilet over det hele, altså. Ja. Nå, men det er jo godt, vi kan have så de gode ting, Magnus. I gonna murder myself. Eller jeg først. Wow, jeg havde har faktisk... fucking meget Wow, jeg havde kul. næsten 30 stykker fra den kul. Ja, det er bare ingenting. Jeg har en stack. Okay, så er det nok lige meget. Jeg går op og hugger noget træ, så jeg kan begynde at få udstyr igen. Jeg har bare fundet en kul. Hvor fanden er du, Jensen? Et sted med rigtig mange hønse. Hønse, godt sproget. Hallo, fuck, jeg har fundet flere får. Nej, alt mit uld det er også væk så. Nå ja. Nej, det er løgn. Wow, I gonna murder myself on Der var this. mange hønse. Hallo, jeg ser næsten lige til en, så står på please. Jeg tror, du var hardcore sådan en suit. Ej, det skal sgu da være på hardcore, ikke alt det der. Det var bare flækket sådan fucking nære. Øpse. Jeg kan se, at det er et skelet heroppe i hvert fald. Og ikke lige her, jeg døde. Nu skal vi Fuck, her. creeper. Jo, det var lige her, jeg shit. døde, Jensen. Ja, jeg har fundet mine ting. Oh shit. The heck. Nå, jeg Det er har fundet sindssygt. mine, så jeg går ned og miner lidt. Jeg kommer med dig nu. Jeg har tape lige. Ja, hug lige noget træ først. Jeg har det ikke, så jeg har 6 stykker. Og så giv mig det. Hvor meget uld har du, Jensen? 2 stykker. Og det er godt, jeg har 4. Du har på noget træ, eller hvad? Jamen, det skal jo være samme farve, for at du kan lave en seng, skal det ikke? Ej, det hører sgu bare. Wow, Jensen, virkelig. Hvad er jeg? Det plejer det sgu da være, synes jeg. Nej, det er lige meget. Det skal bare være retarderet farver. Jeg har lavet den craft band, der. Ja. Vi skal lige have lavet en seng. Vi kan også lade være. Nej. Kom her med dit uld for helvede, din sæk. Jeg har lagt det der. Lagt det sådan lige midt i det hele, skal du se. Hvis du kan finde det, så er du fandme heldig. Men det kunne jeg ikke, fordi det var meget som var en retarderet møgeunge. Så jeg kunne finde noget spil sig. Okay, det kunne jeg faktisk godt. Okay, se hvad vi har her. Nå. Det var det. Nu har jeg ikke mere træ med, så jeg håber ikke, vi skal bruge det. Så vi skal Du bruge skal sengene, gå så op jeg... og hugge noget træ. Det Wow, der de reklame, der. jeg elsker det, jeg elsker det. Det er en gratis server, den kører fint. Magnus, Hallo. lad være. Prøv lige at... For helvede. Virkelig, jeg skal se, hvor jeg går. Hallo, prøv lige at sætte det der pis. Jeg skal sgu da craft noget pis. Så er jeg en børn til bøgen. Altså, jeg synes, du skal til at craft fakta, når du gør det i den, der sidder ikke bare går venner, Magnus. Nej, sgu da, er du dum, mand. Jeg skal til Hvad at fuck, så laver jeg en pickaxe med kul i stedet for sten. Det er faktisk nok mest retarderede fejl, man nogensinde kunne lave. Ja, men det var det, jeg mener, altså. Du kunne lige så godt have gjort det andet, Magnus. Det havde fandme været lige så retarderet. Hvor fanden du går hen? Lol, der er fandme ikke noget nede i det her bøsselort. Der var et hul, eller hvad?
Hvad med den anden vej? Wow, der er heller ikke noget. Wow, er vi gode, Magnus? Vi har fået Adventure of Nothing. Jeg har fundet en mine uden noget på mine. Sæt med sindssygt. Der Kom er tilbage til masser af kul. 100 over det hele. Jeg går op igen. Og gør du det, hva'? Jeg går på med zombie over det hele, mand. I'm gonna murder this zombie. Ja. Oh yes, I'm gonna murder this zombie. Gonna murder you. Okay. Oh shit, shit, se der skeletsamling derovre, Magnus. Ja, nok det. Der var 4 skeletter. Shit, det bliver plukket. spejder efter mig, fuck. Jeg dør et skelet her. Min mad, Magnus, min mad, den er fucking væk. Ja. Giv mig den mad, Magnus, jeg dør lidt. Til så jeg. Det var Magnus. Ikke mere, jeg dør. Wow. Det er ikke easy. Jeg graver mig i væggen. Kom, Magnus, vi graver os ind i væggen. Jamen, jeg har lige skaffet noget på ugen. Jeg har gravet mig ind i væggen. Jeg vil også gå hen og skide i for. Jeg har en Magnus. Jeg er lige ved siden af. Her er Magnus. Ej, for helvede, ved du det? Du kan forstå, at jeg slår dem ud. Bare rolig. Det er sådan en ultimativ zombie farm, det her. Det var en fakkel. Bare der. Du siger bare rolig, og så sætter du bare en fakkel. Sådan, what? Ej, men det hjælper. Altså, alting er meget bedre, når du har en fakkel i et rum. Så er det virkelig jeg alt. skal fandme ikke være herinde. Jeg vil adventure. Oh shit, der var en creeper. Jeg vil adventure, og så kommer Andersen bare ind af dem. Jeg har det fuldt, altså. Oh fuck, 2. Pas på bagpå. Jeg flækker zombien bag dig. Hvad er det? Zombien sætter nu. Au. Zombie her. Vi skal så have noget armor. Jeg overlever ikke det her. Ja, men det er lidt svært, når der ikke er andet end kul her, ved ikke? Jeg vil hjælpe ud leder. Masser af kø over det hele. Okay, jeg flækker den her hvide junge herovre. Okay, bare skyd mig. Bare skyd mig. Ja, det er fint. Ja, jeg fik bogne. Ja, jeg har 4 bogen. Wow, der var så meget kul ud over det hele. Altså, det er til bræksover. Det var den der, man... Jeg overgår næsten ikke til at hugge lidt lort her. Hey, nu er morgen igen. Ja. GG. Og det værste var, at vi kunne bare have sovet, fordi vi havde 2 senge. Nå ja. Jeg kommer lige til at tænke på, at det var morgen. Det er nederen, så jeg tidligere sove. Hvad er du gået hen egentlig? Jeg har lige fundet 3, så jeg skal lige... No shit. Men du kan nok finde mig, jeg står der ved træet. Ej, der er desværre ikke noget træ lige. Nå, jeg går bare i gang med at hugge mere kul, så. Fuck, man. Den der zombie har læder. Det kan være, at jeg kan få noget af den. Perfekten var 100 perfekten. Jeg flagger den. Den er fandme fuld læderarmor, man. Hvis vi siger, at den er fuld, det var... Ja, også det, men... Hvad er fuld, altså? Får jeg ikke engang... Fuck, det lort at spille lidt. Altså, nu har jeg over en stack. Jeg ved, vi skal have noget med træ, måske. Måske vi stiller et hjem, måske. Det er adventure, det her, mand. Bare det, at jeg har bare kanin-display, og ikke adventure, men altså. Den hedder fandme adventure. Der står hernede, man. Flæk det. 100. Adventure med gameplay. Den er flæk det, shit. Er det det, du kalder din, eller hvad? Jeg har ikke kaldt hvad skal jeg sige, det var fandme ret til det her. Altså, jeg har kaldt min let's play med Jensen Games, eller Jensen Games, de cool, også gerne, kan ikke huske. Det er lige meget. Det er lige meget. Under, hvad fanden er du? Jeg hugger træ. Altså, kæft, vi er sindssygt til at gå væk fra hinanden, Magnus. Jeg samler æg. Sæt der bare kylling over det hele her, jo. Skal jeg bare flække dem alle sammen, eller hvad? Nej, det er fucking ikke der, du er vist. Du er sikkert gået den anden vej. Altså, jeg er ude ved en sump. What the fuck? Okay, jeg troede, den fik en pil i røven, den her ude. Nej, 2 stykker iron. Fuck, det er godt, var. Nej, jeg har 3 bogen og 6 æblight. Wow. Fuck, vi skal til at mine, mand. Jeg har bare ingenting. Jeg har 2 stykker iron, mand. Men altså, vi er jo også de sindssyge adventure, folk. Jeg har fundet sådan en jungleskov, eller hvad man kalder det. Men Magnus, det er lige meget, vi går rum med træsvær, så flækker vi bare alle. Uanset hvad der kommer, skal de bare flække. Står der bare en fakkel hernede. Okay, jeg prøver bare at lede efter så mange mines, eller hvad man kan sige, som muligt. Lev bare rundt med en anden klap. Jeg skal bare finde det lort, og så skal det det bare udrydde. Det er spæst, ikke noget, der er mange til at fungere. Jo. Jeg tror, jeg har fundet dig. Jeg kan bare se sådan en blad, der bare flyver, så skætter på det et eller andet sted, du hugger i hvert fald. Nå nej, du er på sporet af mig, ikke? Nej, fordi mig selv er hugget der, tror jeg. Nå. Wow. Hvad var du lige gået af din...
Altså, Jeg er meget den retarderet sted lige nu. uanset hvor jeg går, så sidder jeg for vand. Jeg skal se, hvor jeg skal hen dig. Det er sny. Så er du bare her. Wow, jeg har bare gået sådan ud mod vandet. Hvad sker, for du kunne løbe så fucking hurtigt? Parkourmaster. Ja, og... Hey, skal husk at flække foran. Ja, det kan du gøre. Den er brug for noget ude, altså. Så dør den ikke. Gonna never you off town. Kæft, der er meget god her. Jensen. Kommer ind. Fandme over Uri, det er lort. Så vidt jeg tv er bare lort. Ja, det er bare... Fuck det her ikke egentlig. Hvad fanden skulle jeg ellers gøre? Jeg kan ikke finde med, hvad fanden du laver. Ja, jeg går først. Jeg kommer. Eller ikke. Ej, så skubber jeg dig fremad, når man skal spille. Hvad for min tager du? Jeg tager den her, så det er... Det er jeg har Iron. Nu har jeg det er ikke fordi min mine fører ned til din, hvis man ret til det. Og det gjorde den faktisk ikke. Wow. Jeg har 4 stykker Iron nu. Slet min mine er stor, mand. Min er allerede ude. What the heck? Min den er kæmpe, Magnus. Min er bare sådan noget lort. Wow, og sådan noget i bunden af den, der var kul. Det har vi ikke nok af. Nej. Nej, for helvede. Okay, vi ikke kul. Man får aldrig for nok kul. Aldrig for nok kul. Ja, det er det. Det er Nå, jeg tager bare en anden vej. Nej, alle vejene fører ud, mand. What the heck? Altså, min den førte nedad, og så mødte jeg 4 stykker kul. Og så sluttede den, eller hvad? Ja. Hvem er den her? Ja, den fører bare ud. Lad os gå den her vej igen. Lad os gå den her vej. Jeg har allerede brug for mere mad, for jeg har næsten ikke mere. Hey, der skulle min til herude, Frelo Jensen. Den vej, du gik. Og den fører hele vejen gennem et bjerg, og så går tilbage af. Fantastisk. Og nu er vi der, vi startede. Og der er altså min shit, der sådan fører igen. Så for helvede noget pis. Og det var her, vi startede. Wow, du var her startet med TB til der første gang, sikkert. Nu er jeg i hvert fald ude et andet sted. Du skal det samtidig, vi startede. Vi var før Frelo. Nej, her har vi været. Ja, det er ikke helt det. Jeg har absolut ingen stedsans. I hvert fald ikke Minecraft. Det er jo også svært. Magnus, det er firkant over det hele. Det ligner helt. Sådan det. Det ligner sgu alt sammen hinanden med blomster og træer og firkant over. Det er skide for. Det siger det bare til mig. Jeg er bare sådan en formaster. Der er med at det er svært. Okay, jeg one-shotter det. Sæt jeg sygt. Kan jeg one-shot dig, Magnus? Hvorfor kan man ikke kridte i Minecraft? Altså, det kan man også. Eller hvis du hopper, så rammer det hovedet og sådan noget mærkeligt. Nej. Hvorfor hold op med det fucking TP der? Jeg går ud, jeg kan ikke finde dig, hvor jeg ved. Nej, det er... Det var bare lort, men jeg var sgu... Sig du dækker og lort. Se din karakter, den dækker bare. Ja, nok bare dig, der lægger, skal du se. Nej, det er din connection, der er fucking lav. Nej, det er din. Nå, ja. Nej, det er min. What the heck? Nej, Jensen. Og Jensen. Det er godt, du styrer på, hvad der er dig og hvad der er mig, fordi den mig, der hedder det Jensen jo. Ja. Det er det. Okay. 100 Okay, jeg synes, det er et lidt godt sted, vi starter her. Nå. Hey, der kører hen, mand. Ja, magt dem. Det er lige glad. Altså, jeg har mindre mad end dig. Jeg har kun 6 tilbage. Og så kan jeg også løbe tilbage, fordi jeg løber hele tiden. Har du 12 tilbage? Ja. Har du 12? Ja. Jeg fik... Nå, på den måde. Jeg tror, 12 livbær, tænkte jeg fanden. Jeg synes, det var en god til, var der. Jeg skal derfor bare overhovedet ikke få noget leder. Jeg har fået 3 stykker leder. 2 stykker, wow. Jeg har 2 også. Ulve, mand. Jeg skal så meget have en ulve, jeg skal. Jeg kan sgu se dig. Kom med dit bone, jeg skal fandme have en ulve. Nej, jeg skal også se en. Jamen, hvor meget bone har du? 4. Det er ikke nok. Hvis du giver den en bøf for, så er det nemmere. Eller rådden kød, tror jeg det. Lol. Så bliver det nemmere. Oh yeah, jeg har en ulve. Jeg skal have flere. Er der flere? Hvor mange både har du lige på ugen? Nok. Det er bare sådan en ulv væk fra dig. Nu har jeg 2 ulve. I'm gonna get a wolf. Nå, okay. Det er Stine, det der med. Nej, det er ikke. Nå, de lavede børn. Den her kan virkelig ikke lide mig, den her. Kom nu her, din sæk.
Nej, det er min. Nej, jeg har brugt fucking 4. Det der er min. Den har ikke noget det der er halsbånd ikke på. min. Den har ikke halsbånd på. Wow, har du et stykke bone, Magnus? Jeg har brugt lige en på den. Wow, alt mit bone, det gik lige... Wow, jeg kører på 1 FPS. 2 FPS. Nu er den glad. Ja, så er det kun mig, der har ude. Magnus, jeg tror måske, vi er nødt til at stoppe optagelsen. Hvorfor? Jeg kører på 0 FPS. Hvor lang tid er vi optaget lige? Jeg ved ikke, jeg tror, vi har optaget en lang tid nok. Det er en enkelt episode. Ja, det tror jeg også. Nå, i den her episode er vi så ikke blevet død endnu, så Det er sat med hardcore. det er fandme OP, eller Nick har så været død, men Undskyld. lige meget. No. Jeg tænker, at vi tager Dragon i næste episode, så ja. Jeg dræber konen i stedet, for du har hunde, jeg har køer. Det er satme fair. Nå, ses YouTube, eller... Hvad den nu hedder.